Daniel. Kan du komme op? Hvad er det, Jake? Jake? Peter Bims i hovedet, kan du stoppe? Skal du med, eller hvad? Jeg skal lige ned til lærerne med kit. Altså, vi skal være i skole til 18.30. Ja, det skal Jake. Det skal Jake. Nej, Jake, du skal ikke lige meget. Ja, du skal ikke, det er ligegyldigt. Okay. Du skal ikke en skid. Du skal ikke en skid. Skal du med, eller hvad? Kom nu. Fordi signalet fucker op lige øjeblikket. Simba. Jeg fucker det. Det var Simba. Det var Simba. Fuck nej, fuck, var du klar? Hvad var det? Hvad var det? Hvad er det? Du skal da bryde. Åh, fuck ja! Jeg fik ketchup i skallen, mand! Du må ikke have vores skallen! Jeg fik også ketchup i hovedet nu. For helvede. Jeg fik det lorte ketchup i hovedet også, det er sygt. Nej, det er sygt. Prøv at se, jeg har det der, mand! Jeg har ikke ud over hans væg. Ej, nu stopper jeg for mig lige. Hov, der er sgu da ketchup over det hele. Det klatter over det hele, mand. Man skulle næsten tro, I var to piger herinde. Prøv at kigge. Hey, Thor. Jamen, jeg skal lige have sat ham. Det var hyggeligt. Det var hyggeligt.